skal videre ind i tesalongen herinde, hvor der er mange smukke billeder også. Så hvis jeg lige stiller jer herover, så kan jeg fortælle jer om Maria Louise der. Den figur, I kan se ved siden af, er også hendes. Hvor er det kedeligt, det her. Enig, men hvad vil gøre ved det? Det er så hendes mor, der er der på billedet der ved siden af. Kom, vi gemmer os, så tager vi hjem bagefter. Ej, nej Mikkel. Jo. Ej, Mikkel, vent, vi får bare ballade. Det er venligt at komme med ind. Det er tilsynet lokaler, der skal vise rundt der. Nice. Ej Mikkel, jeg bryder mig sikkert om den her idé. Jeg går ud igen. Den er låst. Hallo? Hallo? Mikkel, hørte du den lyd? Hørte hvad? Boogiemanden. Mikkel, hold nu op! Mikkel, jeg er ude nu! Sofie. Den anden dør der er henne. Tag det roligt, okay? Lukketid klokken 6. Klokken er 5 nu. Fuck, så bliver vi først lukket ud, når vagterne kommer. Sofie? Hvor er du henne? Kom nu, Sofie. Ellers kommer jeg aldrig ud herfra. Sofie? Hvad er der sket? Er der kommet noget til? Der var en dame, hun var... Hvad? Sofie, vågn op. Der var en dame, hun gik lige gennem døren. Men det kan ikke passe, vel? Jeg er ved at blive sindssyg. Ej, du må altså sætte syner. Vi skal bare ud herfra. Jeg er også virkelig sulten. Nu er jeg også klokken 12. Den 3. september 2015. Må se. Mikkel, jeg skal ud herfra lige nu. Vi kommer aldrig ud herfra. Det var da... Ej, vi skal altså bare ud nu. Den er stadig låst. Lad mig prøve. Jeg sparker døren ind. Det må kunne lade sig gøre. Og det var så den kendte tesalon her. Undskyld, I måtte vente på os. Den dør, I kan se derovre, fører ind til den del af slottet, som ingen tør gå ind i. Det har længe været forbudt at gå derind. For 5 år siden var der en dreng og en pige, Mikkel og Sofie, der gik derind. De kom aldrig ud igen. For 2 år siden var der en nyansat vagt, der kom til at åbne døren derind til. Han fandt dem liggende på gulvet derinde. De var begge døde. Der sker mystiske ting i den del af slottet. Tid og folk forsvinder. Man har aldrig fundet ud af hvorfor.